Hej venner, velkommen til endnu en vlog. I dag skal vi til Nesved og besøge Alonas forældre, men først skal jeg altså lige ud og aflevere den her nye C-Klasse 200 Station Car, som jeg brugte tid på at fotografere i går. Udover at skal aflevere C200'en her, så skal jeg faktisk også hente en anden bil. Bum! Og det er altså den her, jeg skal ud og køre i hele weekenden. Det er en GTC, og så skal det tages nogle billeder, og så forhåbentlig også får jeg tid til at lave en YouTube-video til jer. Det har jeg så gjort, når I så ser den her video. Men først, så skal jeg også lige tjekke den for nogle skader, så jeg ikke bliver bonget for den, når jeg afleverer den igen. Nå, det var sgu bare det. Der var en enkelt skade bag på kofang. Det billede sender jeg så ind til David med det samme. Men lad os komme afsted. Lige inden vi skal til Nævø, så skal jeg så lige ind til Recess Store, hvor jeg skal mødes med Mathias On Fire, som er min plug. Han har nemlig skaffet et par sko, som jeg har rigtig længe vil have fat i. Men altså, hvad kan Mathias ikke skaffe? Der er altså ikke meget plads her, og der er ikke meget at se her ude bagved. Men den er rimelig vild. Og jeg tror også, den bliver rigtig sjov at køre i på motorvejen, når jeg skal ned til Alunas forældre. Puha, I skal lige høre den, når jeg tænder for bilen, der lyder for sindssygt. Er I klar? Alright, let's go! A few moments later. Shit, det er svært at komme op af den her bil her, når man er i min alder. God gammel, 34 år. Nå, så har jeg været forbi Mathias hernede på Reset, og kan I se, hvad han har skaffet til mig? Damn boy! Yes, lige præcis. Et par. Consortium 4D, Futurecraft, Family and Friends. Hvis I skal have skaffet nogle sko, nogle rigtig sjældne sko, så skal I altså have fat i Mathias her. Mathias On Fire. Jeg har selvfølgelig linket jer til ham, så tjek ham ud! A few moments later. Så er vi altså i Næsved. Lad os se en lille smule skidt ud, men det kan sagtens bruges. Indtil videre i hvert fald. Og her står bedst altså, som jeg skal fotografere. Jeg har selvfølgelig til min store skræk fundet ud af, at jeg har glemt min oplader til dronen, så der bliver der måske nok ikke noget af. Men til gengæld så skal vi ud til en borg, der hedder Holstebro herude i Nævø, eller lidt uden for Nævø. Den er fedtet igen. Og jeg ved heller ikke lige, om I lige har hørt det. Rest in peace, Mac Miller. Så har jeg lige tilfældigt kørt forbi et eller andet lade heromme bagved, som jeg synes egentlig ser meget nice ud. Det kunne være en meget fed kontrast i forhold til bilen. Jeg synes ikke altid, det behøver at være så nymoderne og så luksuriøs, når man skyder sådan en bil af den her kaliber. Jeg synes sagtens, der kan være et eller andet samspil med den gamle smadrede lade her, og så det der nymoderne monster. Kan vi ikke bare prøve at tage nogle spillere af bilen nu her, hvor jeg lige holder her, inden jeg får en ballade af en eller anden landmand? Yeah, let's do this! Hvad sker der her? Jeg tager bare lige nogle billeder til de arbejder, der sidder, så står jeg bare den flotte lade her. Men jeg kan godt køre, hvis jeg ikke må. Nej, men normalt så plejer man jo at spørge om det. Ja, men jeg sidder og kører rundt her, så tænker jeg sådan, hvordan skal jeg spørge hende? Men tak skal de have, og undskyld forstyrrelse. Så kom den ballade der, skulle jeg alligevel. Så der har jeg lige talt med, undskyld. Jeg skulle nok prøve at spørge, men jeg kunne bare ikke lige se, hvor fanden det var, jeg skulle spørge hende på sådan en lørdag her. Ja. Husk altid at spørge. Det er lidt noget andet, når man er inde i København og er på nogle offentlige steder og offentlige veje her. Skal måske lige have tænkt på, at de her steder de er faktisk private, og det er ikke sikkert, folk vil tillade, at man gør det. Så dude, sorry. Så lad os køre afsted og finde noget andet, som ikke er så privat. Jeg tænker lige, vi skal lave en hurtig introduktion af bilen her. Sådan lige så I kan se et full 360 look around på bilen. Det er altså, der kan selvfølgelig kun sidde to i bilen. Og det er ikke fordi, der er særlig meget plads derinde overhovedet, og man sidder sygt lavt. Det er en 4 liters V8 motor med selvfølgelig combined bit turbo, som de kalder det. Og på 3,7 sekunder kan den altså nå op på 100 km/t. Den har en AMG Speedshift DCT7 Speed Sports Transmission og kan komme op på ca. 316 km/t. Den er altså rimelig sprød. Igen, AMG ud over det hele, på rattet, når du stiger ind, på sæderne her, der signatursæder her, og selvfølgelig AMG-emblemet på handskerummet her. Damn son! Normalt på de fleste biler, der skal man trykke ned her, så kan man selv drive frem og tilbage, men ved den her, der er der altså en knap op og ned og frem og tilbage. Og deres lydsystem er selvfølgelig sådan et all surround sound system, lavet af Burmester, ligesom på alle de andre deres high-end biler. Og højtalerne ligesom er placeret hele vejen rundt om en, så man får den fulde oplevelse af musikken. Der er også en indbygget subwoofer et eller andet sted i bilen, jeg aner ikke hvor det er, men det skulle give sådan en rigtig koncertoplevelse, når man tænder for musikken. Jeg synes lige, vi kan tjekke systemet, og i anledning af Mac Millers død, så tænker jeg, at vi skal prøve at tænde op for noget Mac Miller og køre en af hans succes-tracks, som hedder Donald's Rump. Hey. Hey, yo, Seth, what's good, bro? This man's kinda high up. Hey, yo, the flies, motherfucker, in the room. Yeah, you know it's me. Nå, jeg synes sgu rigtigt, jeg kunne få det ud af stedet, som jeg egentlig gerne vil, så jeg tror egentlig bare, at jeg kører tilbage til Alona. Og så håber jeg, hun er klar til, at vi kører tilbage mod København. Og så senere her i aften nok skal tage nogle flere billeder af bilen, for jeg er helt tilfreds. Er vi tilbage ved Alonasfælders hus, og jeg tænker faktisk måske, der er lidt, jeg synes, der er lidt muligheder. Vi har skudt nogle billeder her lige foran deres carport. Jeg kan godt lide hytten. Der er deres fine gule hus. Men jeg tænker, der måske er lidt mulighed for at skyde nogle billeder af det her. Den er bæst der også. Lad os prøve og se, om det fungerer. Det fungerer okay. Det fungerer fint. Det fungerer fint. Nå, jeg tænker, det var det. Så kører vi tilbage mod Københavns-Strup, når Alona er klar. Så er vi altså kommet tilbage til København. Jeg har allerede sat Alona af og direkte ud og lave noget arbejde. Jeg er landet nede i Nordhavn her, og jeg tænker, bygningen her, arkitekturen om bagved, kunne være en fin baggrund til billederne af den her GTC Roadster. Alright, der er den så. Prøv at se her, hvordan det kommer til at se ud for en bygning her. Det synes jeg ser sgu rimelig sprødt ud. Jeg tænker, vi skal bare køre på. Lige nu så lader jeg bare lige stå i tomgang, så der er lys i lygterne. Og så prøver jeg ligesom at bevæge mig med. Og så prøver jeg ligesom at bevæge mig frem fra start fra snuden af, og så rundt om og så til siden. Og så prøver at se, om jeg kan få, hvor meget bygningen jeg nu kan få. Jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til at køre bilen en lille smule frem. Det kan blive bedre. Det kan blive bedre. Prøv lige at køre den frem, og så ser vi på det. Jeg vil lige prøve at vende bilen lidt, så jeg får den lidt skråt. Og så har vi lyset lige bagom, altså modlyset. Jeg elsker modlys, når det kan bruges på den rigtige måde. Projektet. Jeg ved ikke, om I kan se det på videoen. Okay, det ser altså rimelig sprødt ud. Solen var altså ikke lige længere om at forsvinde. Jeg skal køre bilen frem hele tiden. Så let's go! Lad os prøve igen. Så er vi næsten ved at nå en vejs ende ved vloggen her. Jeg er færdig med at skyde billeder af bilen, stille og roligt. Og så er det egentlig bare derhjemme ad og få noget mad. Men først, så tænker jeg lige, at vi fyrer den lidt af med en drone. Okay, er I klar til det, boys and girls? Så skal vi se, hvad den her GTC lyder, når vi kommer op på fuld turbo. Er I klar? Let's go! Wow! Woohoo! Den lyder for sindssygt!